kommer jeg her som rosinen i pølseenden. Og jeg er blevet bedt at tale om, hvordan vi kan forebygge radikalisering pædagogisk. Altså, hvordan kan vi bruge pædagogik i den sammenhæng? Og ligesom I har hørt fra Tina, jamen, så har jeg forsket også i crossover-processer, altså bevægelser i og på tværs af kriminelle netværk, radikale, ekstreme miljøer, banderokkermiljøer. Jeg har lavet forskning i exit-processer, og når jeg taler om exit-processer, så har jeg særligt fokuseret på tidligere bande- og rockermedlemmer. Hvordan etablerer de et nyt liv? Hvilken betydning har den etablerede exit, der sker både, hvad kan man sige, der er de programmer, som der bliver organiseret i kriminalforsorgen eller mellem kommuner og politi, men også alt det andet, der sker i livet. Mange af de her tidligere banderokkermedlemmer, de vælger det etablerede exit fra, så vælger de noget andet til. Noget andet har betydning i deres liv. Hvad er det for nogle processer, der rykker ind i en retning? Hvad er det for nogle processer, der er med til at fastholde en, skubbe en tilbage? Altså alle de her bevægelser, som Tina også har talt om. Jeg har forsket i grænsefællesskaber, men jeg er lige trist, og så går jeg mere i dybden over, fordi der er faktisk pædagogik i det hele. Grænsefællesskaber, det er en række overlappende fællesskaber, hvor man, ligesom Tina fremstillede, der kan være lidt forskellige normer, kulturer, det vi er sammen om i de forskellige fællesskaber. De berører hinanden, nogle gange samarbejder de på tværs. Jeg har blandt andet lige afsluttet et projekt sammen med en masse andre gode kollegaer her fra DBU, der hedder Social Praksisteoretiske Analyser af Lokale Partnerskaber. Og det er produktionsskolerne, der i samarbejde med deres elever går ud og laver lokale partnerskaber med andre instanser. Det kan være den lokale fodboldklub, det kan være den lokale folkeskole, det kan være en byggeplads, det kan være altså andre aktører, hvor man laver partnerskaber på tværs, dermed får skabt nogle nye forbindelseslinjer og kan arbejde med at skabe veje, der kan bevæge en i en særlig retning, hvor der også er pædagogik i. Et tredje projekt, som stadig kører, det er en bandeinterventionsmetode, vi kalder den livsførelseslisten, hvor man mere arbejder så fra en mentorrelation med en særlig person, og det har vi lige nu lavet både i forhold til banderokker forebyggelse, i forhold til bande-exit, som jeg taler om, men vi er også her til foråret, skal vi publicere om, hvad gør det, når vi tager det ned i folkeskolen. Og der, igen, så samarbejder jeg med både studerende og kollegaer og nogle tidligere, altså vi kalder dem formers, nogle der tidligere har været rockere eller bandemedlemmer, fordi deres erfaringer med, hvordan det her føles på egen krop, det er det, der kan bringe en forståelse af, hvad er det, der bevæger den ene eller den anden retning. Så når jeg i det her oplæg skal nærme mig, hvordan kan vi forebygge radikalisering og bandeinvolvering pædagogisk set, så den her brede palet, hvor der indenfor indgår nogen, som kan være ansat, kan have en pædagogisk uddannelse som lærer, som pædagoger, men som arbejder sammen med alle mulige andre mennesker og fællesskaber, og skaber broer til de fællesskaber. Altså, det er meget mere end det, vi nogle gange smalt tænker pædagogik, som noget, der foregår inden i en skoleklasse, eller i en ungdomsklub, eller mellem en pædagog og de børn og unge, de arbejder med. Så jeg taler altså for en meget bred pædagogisk forståelse, at vi ikke bare taler om det som en metode. Jeg ser på det, jeg kalder positive interpellationsprocesser.
Og interpellation, det er en slags invitering ind. Det er noget, der sker hele tiden i relationen mellem os. Det sker i fællesskaber. Det er meget svært, hvornår er det noget positiv interpellation, der hiver en ind, så man bliver mere aktiv. Hvornår bliver det en negativ interpellationsproces, der skubber en ud og skaber modkulturer, som vi så i Lauras fine oplæg. Hvor der var nogen, der på en eller anden måde fra start af kunne føle, at vi ikke er velkomne her med vores måde at være religiøse på eller ej, og så langsomt fik lavet en slags modkultur, altså en negativ interpellationsproces. Og typisk så er begge dele på spil samtidig. Vi bliver interpelleret på måder, der trækker os i den ene og den anden retning, i noget, som skubber os væk fra skolen, væk fra pædagogerne osv. Og nogle gange så bliver vi også trukket ind i nogle fællesskaber og i en retning. Og den kompleksitet er meget vigtigt at have for øje, når man arbejder med det. Når I står som enkelt pædagog eller lærer eller fængselsbetjent eller hvem man nu er, jamen, så er det utrolig svært bare at handle godt og gøre det rigtige og styre, hvad der kommer ud af, hvad man gør. Fordi vi arbejder under nogle rammer, nogle betingelser. Vi har lige holdt en workshop, og en af de diskussioner, der var, det er, at jamen, som skolelærer, man vil gerne gøre det rigtige, og så nogle gange, når det rigtige i skolens øjne, det er, at de skal komme ud med gode nok resultater, det er 9. klasse, og de skal have højst mulige karakter, så kan det godt være, at det betyder, at der er nogen, man smider ud, eller tænker, det larmer lidt for meget, fordi det forstyrrer alt det andet. Og så er man faktisk med til at skabe, hvad kan man sige, radikaliseringsprocesser, bandeinvolvering osv., selvom vi ikke ved det endnu, ved at gøre det, man egentlig kan mærke, er skoleledelsens syn på, hvad der er ens fornemmeste opgave. Så på den måde er hele det pædagogiske arbejde også fyldt med dilemmaer, som den enkelte skolelærer, pædagog og socialarbejder skal forholde sig til hele tiden. Og man kan ikke bare bestemme, hvordan er de institutionelle rammer, man arbejder under. Man kan være uenig i, når man arbejder i kriminalforsorgen og i fængslerne, at der findes bandeafdelinger. Man kan se nogen blive most ind i bandemiljøet og blive til rocker, fordi de bliver placeret der. Det er et af de cases, vi har i denne her. Og det kan man være uenig i, men ved at sige det til ens, det ændrer det ikke, fordi det er store, magtfulde, historiske strukturer, der er blevet lavet og bygget op. Og så skal man agere. Så på den måde, så det der, hvordan forebygger vi radikalisering pædagogisk, er et spørgsmål, når man lige tænker det, som lyder som om, vi bare lige kan gøre noget som enkelt person. Siger alle de her forskningserfaringer, at første vigtige skridt, det er, at vi som aktører, og det er både som organisationer, systemer, institutioner, og som den enkelte pædagog og skolelærer, begynder at forholde os ydmygt og selvkritisk. Være åben for de processer, som Laura også beskrev, hvordan vi nogle gange kommer til at skubbe den forkerte. Kunne tage det op, kunne diskutere det, kunne skabe nye rum for, at vi kan handle på andre måder. Ved at vi selv kan have den kritiske selvforståelse, forholden sig, så er vi med til at kunne skabe rum for en større tillid til systemet. Det var noget af det, som Tina Wilsen var inde på, at det vigtigste byggesten, og det gælder både, når vi skal forebygge radikalisering, forebygge bandeinvolvering, bred forebyggelse af kriminalitet og udenforskab og vrede, som vi hørte om
i Lauras oplæg. Når vi skal forebygge, eller når vi skal skabe gode exit-processer, som vi hørte om hos Tina, jamen, så er tillid et nøgleord. Det er der nogen, man, altså hvis man skal have for eksempel forladt forskellige miljøer, så står man alene, og det at tro på, at nogle andre ved det noget godt, det er noget tillid, der skal skabes og genskabes. Det er lange processer. Og første skridt fra systemet er denne her selvkritiske forholdelse. Et andet meget vigtigt punkt, som Laura også var inde på, det er, at vi skal passe på denne her kategorisering. Vi lige nu, eller det var I begge to inde på, så fyrer det rundt med radikaliseringsbegreber. Det sidste nye begreb på stammen, det var crossover, som vi har i rapporten her, har vist, hvordan det blev født efter Omar el-Husseins angreb. Så opstod der den, at nu har man en særlig lygte på de her bevægelser fra et bandemiljø hen i ekstremistisk islamisme. De der nye kategorier, vi får flere og flere, der er vores anbefaling, at man skal prøve at lægge de her kategorier ned. Prøve at lade være med at bruge dem så meget, fordi at de skaber en særlig fokus, hvor vi kommer til at stigmatisere og til at se problemerne, før de er der, og dermed forstærke dem og nogle gange skubbe nogen væk. Vi skal i stedet for prøve at forholde os ydmygt. Når vi laver de her pædagogiske processer, skal vi ikke sige, at nu vil vi lave forebyggelse og radikalisering i folkeskolen. Kom her, Mohammed, i det her nye projekt, jeg har, fordi du er i risiko for at ende i radikalisering. Hvis man gør det, så skubber man ham lige, så siger han, fuck dig. Jeg er ikke en skid radikaliseret. Jeg dyrker bare min religion, og så finder jeg nogen, der er endnu mere, der kan bekræfte ham i det. Så vi skal passe rigtig meget på, og det er der, vi taler om implicit pædagogik. Implicit pædagogik, det er, når du laver nogle processer og skaber nogle bevægelser og er sammen om noget fælles tredje, som engagerer både den, der er pædagog og dem, der er for civilsamfundet og de unge. Man laver noget sammen, man er dybt begejstret for. Altså, det er det pædagogisk, det er sådan lidt i parentes. Det har jeg for eksempel forsket i noget, der hedder min praksisforskning med Livsbanen. Livsbanen, de laver hip-hop-rap-projekter. Det ligger så ude på kanten af Tingbjerg, hvor de har lokaler. Der kommer de unge så ned og skriver raps om deres liv. Og det kan være alle mulige problemer. Det kan være om at have ADHD. Det kan være om, hvordan der er nogle af vennerne, der bliver sure på hinanden og begynder at stikke med kniv. Det kan være alle mulige forskellige processer. De her drenge, de kommer så ned og øver det her med at rappe sammen. De får et fællesskab om det. De får noget, de er gode til. De er stolte af. Og det der med at bygge op. Finde noget, som de her unge drenge er gode til, har en ressource i, at de så også lærer en, der slet ikke kunne skrive før, han også begynder at kunne skrive lidt, fordi han laver raps. Det er fint, men vi siger ikke, at nu skal vi skrive læsekursus her, så du kan blive god til det, så derfor tager vi hiphop ind. Det er den omvendte. Det, der er, man er engageret i og fælles om, det er det, man sætter i foran. Og jo mere vi kan gøre det, og det er klart, sådan et sted som Livsbanen, som er en forening, der er ude i et udsat boligområde, har bedre og videre rammer til at gøre det, end hvis man er inde i en folkeskole, og vi er i 9. klasse, og der er en eksamen, der venter. De rammer, vi arbejder under, er forskellige. Men ved at lave partnerskaber, der går på tværs, Livsbanen samarbejder med folkeskoler. De her produktionsskolepartnerskaber, jeg fulgte, jamen så var det den økologiske produktionsskole, der går ind
og deler lokaler med Nørrebro United, som er en lokal fodboldklub, opstartet på Nørrebro for at skabe fællesskab på tværs af lokalområder som Blokkers Plads, Mjølnerparken, Lundtoftegade. Områder, hvor drengene oprindeligt har lidt skulet til hinanden og i perioder været i konflikt, og før de overhovedet er blevet 13 år, så ved de godt, okay, det er derovre fjenderne er, der skal man vist helst ikke bevæge sig ind. Prøv at skabe nogle fællesskaber med det. Så i det her, de her lokale partnerskaber, så de unge, der går på produktionsskolen, de organiserer bevægelsesfag for Rådmandsgade skole, hvor de yngre drenge går. De laver et lille program med sport. De kommer ud, de her 4. og 5. klasses elever, og I kender den nye reform, hvor man hele tiden skal bevæge sig, og pædagogerne er ikke lige så fremme i skoene til at få det gjort. Jamen, så hyrer de her ind, der kommer og laver, og der er det 5 unge mennesker, der sætter hele gymnastiksalen op med alle mulige og laver et program. Det er igen et eksempel, hvor de her unge drenge, blandt andet en ung dreng, som jeg fuldt som tidligere er opvokset fra Lundtoftegade, og kom på kant med og masser af konflikter i en skole, kom over i en anden skole, der gik det bedre osv. Han bliver en, der nu er en ressource. En, der kan gøre noget, som de børnene ser op til, der er skidegod til at spille fodbold og kan styre de her ting. Det der får skabt nogle sammenhæng, hvor man kan noget, hvor man bliver anerkendt for det, man kan. Han vil gerne være pædagog nu. Det at få nogle erfaringer om, hvordan er det, man styrer de her unger, der er 24 i en klasse, og som pædagogen fra Rødmandsgade Skole, så sagde de, at det ikke lige en af de letteste klasser, de havde fået at arbejde på med. Så der er masser af, hvad kan man sige, udfordringer i det. Men det der med at prøve at skabe de her nye former for sammenhæng, hvor man gennem et fælles tredje, hvor man har en samfundsmæssig anerkendt bidrag, vokser og får en ny plads. Det kan være med til at forebygge, at man ryger ud og primært, bliver set og anerkendt som ressource i de miljøer, som Tina også skitserede. Nu skal jeg lige se på uret, hvordan... Jeg kan lige runde af. Ja. Afrundende vil jeg sige, at... Det, jeg ikke er kommet så meget ind på, det er den sidste der med livsførelseslisten. Der går man så videre ind, en til en, og prøver at sætte... Vi er vant til i vores systemer, det er lige meget om det er PPR, SSP, bande, forebyggelse, radikalisering, og se på alle problemerne, line dem op og sige, okay, misbrug, så skal der misbrugsbehandling. Tjek. Arbejdsløshed, så skal der være et job. Tjek. Og tjekket kommer aldrig. Det bliver typisk et syn på mangel. Så er der, han har ingen uddannelse, han er droppet ud. Så er der, så mange af de her unge mennesker, de er en hel masse minuser. Og de bliver hurtigt, systemet ser dem som tungere og tungere, fordi der er alle de her minuser, der skal arbejdes med. Og det hver gang i mødet med systemet, så er det typisk minuserne, der ligger på bordet, som man taler om, og som man skal prøve at ordne eller hjælpe dem med. Og de bliver til de her objekter, der skal behandles, hjælpes. Altså en slags mangler, ofre, dem der ikke kan selv. I livsførelseslisten, der prøver man så systematisk at se på, hvad er det for nogle ting, der giver mening. Gode rutiner, noget, der man faktisk gør hver dag, hvor man opretholder noget, laver noget sammen med andre, og lister de ting op og får det objektiveret, synliggjort på et papir, delt og koordineret med de andre parter, der er, så de også kan se det, så man langsomt kan skabe rum for, at de ressourcer, man har, kan fylde mere. Og det er der, hvor vi både har prøvet det inden for indskolingen, SSP, bande,
rockerforebyggelse og exitområdet. Så det er bare for sådan at sige, at man kan også arbejde individuelt, og det synes jeg også er vigtigt, og det er ret pædagogisk, men den der lange palet af alt muligt, det er det, jeg tror, der er vejen frem. Tak.